Hej og velkommen tilbage. Her er det Jeppe fra Hinderup Auto med lidt tips og tricks. I dag skal vi snakke dørlås og chargeport. Allerførst starter vi med chargeporten, med de muligheder, der nu er for at åbne chargeporten. Den ene mulighed er på ladekablet. Inden man stikker det i, sidder der en knap yderst på ladekablet. Man trykker på og holder nede, og så åbner chargeporten. En anden mulighed er på selve keyfobben. Hvis man tager bagagerummet, holder knappen nede i 3 sekunder, så åbner chargeporten. Sidste mulighed er selvfølgelig inde i controls og chargeport, hvor man også kan åbne. Dørlås er der forskellige muligheder. For at gå ind i settings på dem, så hopper man ind i settings og vehicle. Og herovre har du nok den mest interessante, som er auto present handles. Den har jeg normalt slået til, for når så man går hen til bilen, kører håndtagene selv ud, klar til man kan gå ind. Man kan også vælge at slå det fra, så de ikke selv kører ud. Så vil du skulle trykke let på håndtaget, så kører håndtagen ud, eller dobbeltklik på taget af keyfobben, så kører håndtagen ud. Det næste er, når man begynder at køre, så vil håndtagene køre ind, når du sætter en idé og kører fremad, vil bilen låse, og håndtagene vil køre ind. Hvis du lige skal holde ind for at samle en op, så har du 2 muligheder. Enten så sætter du den i P, så vil bilen også låse op. Det kan nogle gange være lidt bøvlet, hvis man bare lige holder ind, og der er en, der skal springe ind. Så derfor kan du, mens at du har bilen i D, vil du kunne trykke på det lille hængelås-ikon øverst i venstre hjørne på skærmen, og det bliver der hele tiden, uanset hvilke apps osv. du har åbent. Der vil den lille hængelås være der, og der har du mulighed for både at låse og låse bilen op. Udover det har vi selvfølgelig de almindelige funktioner til at åbne bagklappen. Bare tryk på bagklappen, så åbner den. Hvis du trykker en gang, mens den er ved at åbne, så stopper den der, hvor den er. Når du trykker igen, så lukker bagklappen. Tryk på fronten, så åbner fronten ude foran. Og ellers åbner og lås bilen. Tryk en gang på taget, så låser bilen. Tryk 2 gange, kører håndtagene som sagt ud, så du har mulighed for at stige ind i bilen. Det var lige kort om døre og lås. Hvis du har auto present handles slået til, og bilen ikke kører håndtagen ud, når du kommer hen til bilen, er der formentlig en fejl på sensorerne, som skal repareres. Det var det hele for den her gang omkring dørlås og chargeport. Tak.